og svømmer der til 15 min. Det er på vandet til den armenske pil. For 2012 er der en gentofte, der tager hele den armenske pil. Det er 100 master straks bøde. Det er en armenske gentofte og vandt 6 master ud af den pil. Og det var Jørgen Havik, der vandt i 30.08. Hvor kan du være i 31.05? Whoop whoop!